Har du en stor familie, og er du træt af, at din opvaskemaskine kører i døgndrift? Eller har du måske brug for en ny bedste ven i køkkenet? Den her robuste og lækre opvaskemaskine kan rumme hele 14 kuverter, og kan derfor uden problemer få plads til det hele fra familien på 4-5 personer. Når opvaskeprogrammet er slut, åbnes døren faktisk automatisk. Og du er selvfølgelig beskyttet mod fugt under bordpladen, når lågen åbner. Det sker, da den har den helt specielle lufttørring, som beskytter bordpladen mod fugt. Den har selvfølgelig Miele's termospær, det vil sige, at du har mulighed for at tilslutte den varm vand på op til 60 grader. Og gør du det, så kan dit strømforbrug faktisk reduceres med op til 40% og programvarigheden med op til 9%. Hvis du bruger programmet Automatic, så vil opvaskemaskinen rengøre dit service med et vandforbrug fra kun 6,5 liter vand, hvilket er meget mindre, end det kræver at fylde f.eks. en køkkenvask. For at være ekstra strømbesparende, som vi jo alle gerne vil være, så kan du ved hjælp af udskudt programstart forudprogrammere, hvornår maskinen skal starte med at vaske op. Og det er helt op til 24 timer forud. Den har en bestikbakke i toppen, og det er jo faktisk Miele, der har opfundet bestikbakken. Og den nyeste innovation fra opfinderen af bestikbakken er den intelligente 3D-bestikbakke, der faktisk kan varieres i både bredde, dybde og højde, så den kan tilpasses et hvert behov, du måtte have. På den her måde så kan du også placere servicen som piskeris eller suppeskeer uden problemer. Du kan også få en nem forskydning af siderne i bestikbakken, som kan give dig ekstra plads til langstilkede glas i overkurven. Du får også helt optimale muligheder for placering af dine glas. Blandt andet så får du en højdejusterbar glasholder og en speciel glasbøjle. I underkurven der har du også mulighed for at stille din langstilkede glas, og her vil de selvfølgelig få en skånsom rengøring. Som en lækker bonus så får du også Perfect Glasscare-teknologien. Den her teknologi sikrer, at dine glas bliver rengjort skånsomt, så du kan nyde dem i mange år uden glaspest. Faktisk anbefaler den fornemme og anerkendte glasproducent Riedel kun Miele's opvaskemaskiner til deres dyre glas. Derudover får du også et multikomfortområde i underkurven, hvor du kan sætte tallerkener med forskellige størrelser, f.eks. helt op til 35 cm i omkreds i tre rækker. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.